alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Klokken er, det kan jeg ikke se, fordi vi har taget vores ovn ud, fordi vi får en ovn lige om start. Yay! Men jeg tror klokken er omkring 9. Det er omkring i hvert fald. Så om kvarter, en halv time-agtigt, der kommer morfar, Olvers morfar forbi med vores nye ovn. Og så skal vi på en eller anden måde få den herop. Og jeg tror, at den ovn er rimelig tung. Og jeg må ikke bære. Så det bliver meget fint. Og så venter vi på, at vi får svigermors kæreste forbi på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om det bliver i dag. Ellers så må vi prøve i løbet af næste uge at få ham op, så han kan få den afmonteret. Det vil sige, den sorte ledning der kan vi ikke helt finde ud af at få ud. Og så skal vi have den væk, og så skal den nye monteres. Fedt, fedt, fedt. Så jeg ved ikke lige helt, om jeg kan lave mormor lige nu. Jeg ved ikke, om jeg kan være der. Men det bliver jo spændende, om vi kan få det hele lykkes. Og senere dag, der skal vi til København. Jeg ved ikke lige helt, hvornår endnu. Men jeg vil selvfølgelig lige holde jer opdateret. Men jeg tænker måske, at jeg laver en lille kop kaffe. Så har jeg lige fået et brev fra en af mine pindevenner og et dejligt fint PL. Hvor at der selvfølgelig har været guldboks nede i, som jeg så har lagt over i min kasser. Så det skal jeg lige have kigget på. Og så har jeg masser af mapper, hvor at jeg har skrevet en lille liste fra hver person om de forskellige ting, hvem de er og sådan noget. Og så er jeg lige nu i gang med at finde noget brevpapir, og jeg har været lidt kreativ med noget grus og mig. Og så har jeg nogle små ting til hende, og det vil jeg sidde og hygge mig lidt med. Et dejligt langt brev fra hende. Det er meget fint. Og hun har været kreativ med brevet, så tænker jeg, så kan jeg også være kreativ med mit brev. Så det er bare med at gå i gang, og så kan det være, at jeg måske skal, hvad hedder det, lave et PL til hende også. Men jeg skal lige høre hende i hvert fald, om det er okay, at jeg laver de her PL så ofte til hende. Men der er lidt at se til. Så er Oliver og morfar på vej ned til storskrald med den gamle ovn. Og så skal vi bare sætte den nye ovn til. Men det er ikke bare lige, så vi skal lige have min svigermors kæreste forbi og få installeret ovnen. Men det bliver ikke i dag, fordi at, han er tømmermand, da vi var til firmafest i går. Så det bliver måske i morgen, eller så bliver det i næste uge i hvert fald. Og mens jeg er sted, så tænker jeg, så vil jeg lige tage lidt opvask, fordi jeg har været ekstremt doven. Så der er lidt meget opvask. Ja, sådan er det en gang imellem. Selvom vi har en opvaskemaskine, så fylder vi ikke alle de store ting ned i, fordi så bliver det hurtigt fyldt, og det, ej, det kan ikke betale sig. Så jeg ruder lidt op af sådan ting, og eventuelt skal jeg have forskiftet noget andet tøj. Lidt varmere tøj, fordi vi skal snart ind til København, da vi skal til koncert senere. Så vi starter med at tage ind til strøget og gå og kigge lidt, så tager vi Tivoli, og så skal vi til Royal Arena, fordi Backstreet Boys kommer. Så det glæder vi os mega meget til, så meget godt lige at få hygget lidt med det her opvask, eller hvad man nu siger. Thank you.
velkommen i Tivoli, og klokken er 2:30 nu, og dørene åbner 6:30, så der er lidt tid nu, så det er meget godt, vi er herinde i god tid, så kan vi hygge os og finde noget drik og noget at spise snart, tænker jeg. Så har jeg fået en latte, og vi har en power shake til deling. Om en halv times tid cirka, der åbner dørene op, og vi står klar! Og så har Oliver lige fået købt en bluse. Den er da meget fed. Og det er sådan lidt mystisk vejr, så vi er glade for, at vi har taget varmt tøj på og en regnjakke. Så sidder vi nede på gulvet og venter på, at vi kan komme ind om cirka en halv times tid, og jeg har den vildeste kvalme nu. Men jeg tænker, at jeg lige bliver et fedt koncert, og at jeg vil prøve at filme så meget som muligt til jer. Jeg valgte ikke at filme i går aftes, fordi at vi kom meget sent hjem, og jeg var mega træt. Men vi var hjemme omkring 1. Det omkring passer meget godt. Og det var en så fantastisk koncert. Det var mega fedt, at de havde delt det op, så de spillede en gammel sang, og så en fra den nye album, så den skiftede lidt og spillede mange gamle. Så det var rigtig fed koncert. Og de virkelig havde gjort meget ud af det. Så jeg fik masser af tårer undervejs og var vildt glad og dejligt koncert. Så jeg håber i hvert fald, I synes, det var hyggeligt med en lidt anderledes vlog. Og så ses vi selvfølgelig meget, meget snart igen. Hej hej!